Velkommen til Dyksens produktvideoer, hvor jeg vil vise jer masken fra Seapro, der hedder Freedive. Det siger næsten sig selv, at den er det oplagte valg til dig, der skal lave fridykning eller undervandsjagt. Masken kan selvfølgelig også bruges til mange andre ting. Det er dig, der ligesom bestemmer det. Som noget specielt har den her maske her spejleffekt i glasset, og det giver dig øget fokus, for eksempel hvis du er ude på undervandsjagt. Det gør også, at du ikke får irriterende lys ind, hvis du for eksempel er på et natdyk. Masken her er lavet i blød allergitestet silikone med dobbeltskørt, og det sikrer dig, at masken sidder blødt og behageligt på dit ansigt. Som noget lidt specielt er den her maske faktisk også en lille smule fleksibel, da den ikke har en egentlig ramme. Det sikrer dig en maske, der sidder endnu bedre. Masken får også den store fordel, at hvis man ser her på indvendig side, så er der rigtig meget plads, hvis man har problem med, at næsen nogle gange støder på. Maskens glas er lavet i hærdet glas, og det sikrer dig en høj brudstyrke, og det sikrer dig også et glas, der er virkelig svært ved at berise. Skulle uheldet være ude, at du for eksempel under et undervandsjagt får et eller andet i ansigtet, jamen så vil det her glas ikke splinter, men krakelere. Det er din sikkerhed. Husk, når du spænder masken og spænd den så lidt som muligt, og ligesom lad vandtrykket gøre det sidste arbejde. Så får du en maske, der sidder blødt og behageligt, og du undgår vand i masken. Hvis du er ude på undervandsjagt i Danmark, så vil den her silikonrem være rigtig fin og sidde godt fast på din hætte. Er du sydpå og har længere hår især, så anbefaler vi, at du overvejer at sætte en maskestrop som den her uden på din maske. Det er super enkelt. Den har velcro, så det tager ingen tid. Og så undgår du at ligesom have en maske, der hiver i håret. Når du skal se, om den her maske passer godt til dit ansigt, så tager du den op til ansigt, snuser forsigtigt ind med næsen, får den til at danne vakuum og sikre, at der ikke er nogen steder, der den generer. Jeg har nu sikret mig, at masken sidder helt perfekt, og hvis den gør det samme på dig, så vil det være et rigtigt valg. Husk at bruge antiduk på den her maske her, så du har klart udsyn under hele dit dyk. Skulle du have et meget smalt ansigt, så overvej at se på nogle af de andre modeller, men det er faktisk en model, der passer rigtig mange forskellige ansigtstyper på grund af dens opbygning. Vi er sikre på, at du bliver glad for den her kvalitetsmaske fra Seapro og har maske i rigtig, rigtig mange år. Husk, masken har en meget lille volumen, så den er virkelig nem at tømme. Det er også en af de fordele, du får i lige præcis den her maske her. God fornøjelse.